Ja, man må sige, at der er fuld flor på altanen. Masser af planter. Også en rose derovre bagi. Og så er der tomater nede i hjørnet der. Der er tomaterne. Og der er Saula i gang med grillen der. Det er sådan en almindelig hyggeaften på altanen. Grillet kyllingefilet.